Ja. Det forholder sig sådan, at vi tager til Fuerteventura på tirsdag. Jeg er i gang med at pakke, og jeg skal pakke til hele familien, så der er nok at se til. Det bliver så godt. Det bliver en træningslejr, både for mig selv, og så skal jeg også træne en masse andre. Så jeg glæder mig, og jeg håber, at de er klar til at få nogle prøve. Klokken er 5 tirsdag morgen, og vi er klar til at tage afsted. Så vi lander. Der er godt humør. Så now it all begins. All right. We have arrived. First morning in, what is this place called again? Fuerteventura. Banging. Nice weather, nice place. Billy has a little balcony to run around. Little creeper. So, I'm in jail. Hi, Billy. Træningslejren, den gået i gang her på Peters. Og ja, jeg skal til styrketræning lige om lidt. Så skal jeg til svømmetræning i eftermiddag. Jeg er godt om i kroppen allerede. Vi har haft en session i går, som var sådan lidt en crossfit session, så det er bare så mega fedt. Og solen, det gør bare det hele. Så det bliver nice. Jeg glæder mig til træning i eftermiddag. Uden dørs i solen. Med en af de fineste eksemplarer af svømmer, der findes i hele verden. Og så hader hun at svede. Det er så ulækkert at svede. Gang på gang ser jeg, der sådan går hen og sådan tørrer det sådan lidt af og ad, og der er sved her. Ej, jeg sveder, og puha. Og så dræber du bare folk i det der fucking svømmebassin der. Hvad sker der? Det er rigtigt. Having a tough time actually. She just came straight from gym, threw in the water. She had to do a little bit of a threshold, I'd say, Seth. And she's mamacita, she's hurting, but she's doing okay. We're trying to get, you know, the raw footage of this stuff, so even though it's a shitty day, she's still got to get on with it, even though, you know, the times aren't what they want to be, but you know, Rome wasn't built in a day. Jeg er færdig for at træne, med at træne for i dag. Jeg har lige kastet op, fordi jeg var sådan, jeg tror måske, jeg ved ikke om det er varmen, eller om det er bare syre i kroppen, der lige skulle ud, eller et eller andet. I don't know. Jeg er i hvert fald færdig. Så det var så dag 1 på træningslejren. Så er vi ved at være der. Det er tredje dagen. Jeg er godt øm ud over det hele. Har så ømme muskler. Jeg er så træt. Så
der er kun én ting at gøre, det er at træne det væk. Så here we go! Actually in this pool in Plate is a pretty fresh little part, like you can go on the ground and check out some swimming from under the surface. Bam! It's pretty good, but I mean, not if you're in lane one. If you're in lane one it's kind of shit, but if you're in lane three or some of the others, you got a pretty good view. Hello! You can check if Jeanette has a pee. Pee-pee. Nå, så er det sidste dag. Det er mandag. Vi skal hjem i morgen. Jeg er på vej over til min sidste træning. Og det har bare været fucking fedt. Jeg er så glad for, at jeg gjorde det her. Jeg har lært så meget om mig selv. Om hvordan jeg fungerer som træner, svømmer, mor. Det er sådan helt ubeskriveligt meget, jeg egentlig har lært. Så, men det kan jeg altid lige opdatere om senere. Nu vil jeg prøve at gå ned og se, om jeg kan rive noget jern her. Det er sidste træning på den her træningslejr. Oh yeah! Så vi er næste. Hva? Nelly? Næsten. Næsten. We have a nice view flying in. Oh, Henrik. Det er dejligt at komme hjem. Yeah. Can't wait. It's always nice. Yeah. Get a little fucking fit.